Ja, ja. I sne og slud. Det er tjek, der kænger mig ud. Nej, det er der kun sne. Men jorden er faktisk overraskende blød, så det var en glædelig nyhed. Og det er da lidt småhyggeligt, selvom det er koldt, det her. Kom lige om og kigger her. Hold da kæft, det er fingre. Det er fingerkoldt. Nå, hvad er tiden her? Det sagde sådan en el. Og jeg kom igennem. Det sagde lige godt 81. Ja. På, og jeg har lavet et nyt, jeg har lavet et program, hvor jeg absolut ingen filtre er på. På DO2'eren. Ja. Og Dravers faden kunne lige komme igennem. Og hernede under. Ja. Some place. Der. Nej, hvad er det? Ja, hvad må det i hvert fald, ja. Er det en toer eller en øre, eller hvad er det? Det er en toer. Årsalget kommer. Ja, men dagens første mønt. Det var en god start. Hey! Hey, julemanden! Tak! Julegave! Ej, den er fin. Ja. Nå, Brian, så fik du signal her i det fantastiske vejr. Ja, et 80-signal. 80, der var kraftigt med højt. Ja. Og jorden er der overraskende blød, det er helt fantastisk. Ja, altså, lige nu lige får skorpen væk. Ja. Det ligger heldigvis herovre, det ligger, ikke er frosen. Det ligger i sluden. Ja. Hold kæft. Man. Ja. Ja, jeg ved ikke med op, eller hvad? Jeg ved godt, der er lidt sandjord i her, så det er faktisk som rimeligt at grave i. Kommer noget af det, jeg kan ikke se en skid. Så der. Rene Mønche. Halløj. Kommer en kovermønt. Kan du se, hvad det er? En tyk. Altså, jeg synes, at mine briller bliver mørke, så jeg er svært ved at se det. Ja. Men kunne det ikke bare være, tror ikke bare det nyere 25? Nej, det er et rigsbankskilt. Ja, det er en rigsbankskilt, ja. Med jeg kan faktisk ikke se, hvad der står på den med mine briller. Sådan. Tillykke, sgu. Tak. Det var en mønt, der er en mønt, ja. Tillykke. Dagens ældste. Ja. Det er da en 1814, er det ikke det omkring? 78. En 78'er. God klar lyd, eller hvad? Ja, det synes jeg. Det er ikke koldt på fingeren, det der. Nej, det tænker jeg også, det er. Ho, ho, ho. Der er der altså en kov og et eller andet der, er det ikke det? Jeg skal holde mønten. Hold kæft, man vil lige starte det. Mønten bliver væltet op. Det ligner... Der er 3 kroner på, så det må være svensk. Svensk enøver, ja. Kan du sige overstallet? Ja, som du sagde lige før, så er der rimelig dårlig belysning i dag. Ja, det er det faktisk, ikke? 1906, tror jeg, der står. 1906. Nej, ja, til start til den runde. Den siger 20, 21. Okay. 19. Men sådan en aflangt signal. Og aflangt signal. Så okay. Den trækker fra stregen. Fra stregen, ja. Yes. Men jeg tror, jeg har fået den op. Det er jo sådan lidt. Sneen generer lidt jo, men den pakker jorden fint ind, jo. Ja, men det er også, jorden er faktisk overraskende blød, det er helt vildt. Tror jeg godt nok. Ja, ja. Du trækker spænding ud. Ja. Ja, hvor fanden er det pissen? Det er småtingsafdelinger, ja. Det her. En bøjt mønt eller hvad? Ja, det er ikke kræft. Ja, der er der et eller andet ornamentik på, men hvad fanden det er, det ved jeg så med... Ja, det skal jeg se faktisk. Skal vi lige prøve med lidt? Det er sgu ikke rigtig, at vi prøver så. Den er jo... Ja, det er den jo. Oh. Der er et eller andet. Ja, der er den. Skal ikke lige dimme for en sikkerheds skyld? Jo, det må vi selvfølgelig gøre. Den er... Nå, Dan. Hvad siger den? Den siger 12.
Det var hårdt og kontant. Ja. Ja. Ah, ja, ja, ja. 11-12 stykker. Jeg har en fornemmelse af, at det nok kan være en knap, fordi jeg synes, signalet er ret tydeligt. Men jeg er selvfølgelig ikke til at vide med det sne her. Du står lige på det. Nu forsvandt det. Jeg skal lige have det her. Jeg er faktisk lidt upraktisk med det her. Ja, det er rigtig flot. Hvad så den? Jeg kan se en skid. Det er mørkt der. Er det kovagtigt her? Er det en mønse? Ja, det må nok svært ved at se. Det tror jeg sgu, det er. Det skal være en borgermand. Det tror jeg også, det er. Hold da kæft, han har fået et borgermand her. En borger, og det er i december. En borger? Ja, se her. Ej, for helvede. Er det sølv eller bronze, eller hvad er det? Det er min første borger. Tillykke! Tak. Sådan. Tillykke med det. I hvert fald bekræftet. Ja. Det er det, tillykke, Dan. Det er julehuset, ja. Der gør det, mand. Det er sørme. Det er sand. December. Tillykke, mand. Hold kæft, hvor fedt, mand. Nå, Michael. Hvad siger den her? Det giver mig et fantastisk flot. 52 signal. Okay. Og det er klokkeklart. Og det jeg har fået op. Er det stort eller småt eller hvad tror du? Småt. Småt. Ja. Og det er jo knæsen egentlig flot, Michael. Ja. Jeg er oppe. Der er i hvert fald et eller andet her. Den har ligget langt nede, hva? I det bløde. Ja, det er småt, hva? Der ligger sgu da noget dernede. Jeg kan ikke se. Godt nok svært at se her i, ja, det i, det, ja, i lyset. Jeg så sgu da lige noget her. Prøv lige at se her. Hallo? Det er en borgermand. Det er sgu da også en borgermand. Ej, prøv lige at have det lyset. Ja, det kan du sagtens sige. Jeg kan ikke se. Jeg kan ikke se en fis. Ej, har kæft af kors på, ikke? Det er for stjerne, der er kors på. Der er sådan et, jo, et eller andet, lad os se. Ej, men det var Europa-Spanien, der var til, jo. Sådan. Tillykke. Fedt. To min anden borger. Ja. Sådan, ja. Den lød sgu godt, ja. Ja. Og den lå sgu da alligevel en bid. Bare lige finde ud af, hvad fanden det er for en. Ja. Så, ja. Men tillykke med borgen, Michael. Tak. Nå, så har vi Detector King i jorden. Ja, en på skriger på 91. 91 på Manticorn? En på 89, det er fuldstændig åndssvagt. Nå, du kører dobbeltsignal i dag? Ja, jeg vil tage to gange, men det er sgu meget nemmere. Ja, ja, det er rigtigt. Vi kan tage den på 89 først. Ja. Vi prøver at kigge. Jeg fatter ikke, at jorden er så blød, faktisk. Nej, det er fint nok. De ligner sådan noget dyreafmærkning. Ja, det går også. DH196. Hold da kæft. Ja. 03341, det er de der dyrehaløj, det gør de her. Så er du blevet stemplet? Ja. Så fandme en anden noget herovre, der. Nej. Ej, en mønse. Ja. En halvstor en. Du er sådan en der. Det er en, der ser sig i. Men der er kryds. Der er, okay. Der er sådan... kan du se det? Ikke kan du se det, men der er sådan to pile på. Jo. Så det er, tror jeg, en svensk skilling. Vi prøver at give den lidt kærlighed. Ja, men en svensk skilling er 1800-tallet. Starten 1800-tallet. Tillykke med det. Så det var da en start her i... Ja, en mønt er mønt. En mønt er en mønt. Nå, Michael. Hvad står du med her? Det er sgu en fin, lille, fin knap her. Nej, det er sgu da. Ja, med et næg og med sådan et budmønster, og den er sgu helt. Der er skænken på, og det her. Ja, okay.
Ja, ja. Det var faktisk dagens første knap, tror jeg. Ja, fine knap. Ja. Hvordan? Tillykke med det. Ja, ja. Fedt over sig noget, Michael. Ej, til videre er jeg meget godt tilfreds. Men det må jo snart være morgen og tid. Ja, tror jeg. Nå, du hygger dig i sneen, Per. Ja. Jeg synes sgu, jeg fik. Lille Per i sneen. Jamen, jo. Jeg kan kræfte dem, ikke? Åh. Ligger noget lige der. Ja, det er mønte. Det ligner da noget mønte i hvert fald. Ja. Nå. Nu skal vi se, vende jer om. Det er noget stort. Jeg har ikke brillerne på. Det er to ører. Jeg tror, det er klart og tydeligt. Nå ja, så er der ingen tvivl. Christian, den tiende. Tiende, ja. Det kan jeg også godt. Tak. Tak. Dagens første mønt. For mig. Var det godt. Ja, ved du hvad du. Har haft det mækket øje tørre. Nu er der i mindste fund noget, man kan se, hvad. Er det mest sikkert at køre til Odense? Ja. Så kære med logo. Ja, ja. Det er ikke så sikkert at køre. Men skål og hen og lykke til anden halvleg. Jo, tak. Jo, skål. Tak. Skål, Dan. Nå. Ja. Skål, Dan. Skål, Dan. Skål. Og glædelig jul. Og glædelig jul. Ja. Det er fiberrum. Den smager godt. Eller skal vi have fiberrum, eller hvad synes du? Ja, du har skænket op. Ja. Ja, jeg skal ikke op til dig. Det synes jeg. Hvor står det henne? Fy for satan, det smager godt. Gæld mig, det lort alligevel. Vil du min ud? Men det er jo det, vi altid siger. Det giver jo altid lidt efter. Ja, og rummen til Dan. Den giver et mærkeligt signal. Hvad ser du på? Ligger der? Ligger der på strengen, altså ikke? Ja. Ja. 68. Nå, den er kommet op. Yes. Jeg skal lige se her. Ja. Ja. Det er jo spændende hullet, eller? Ja. Den farve, den ser for mig interessant ud. Hvad har vi her? Hvad fanden er det? Guld. Ja, det kan godt se ud, som om der er noget. Hold da kæft. Nå ja. Nå, det er en knap. En knap. Det er egentlig fin knap, i hvert fald. Hvad er der, nogle monogram på, eller hvad? Prøv lige at give dem lidt vivand, så kan vi prøve at kigge. Nå, bliver det bedre efter vandet, eller hvad sker der? Ja, det gjorde det sådan set. Det gjorde det sådan set. Men hvis man kigger på den, nu dupper jeg den lige. Ikke noget... Nej. Det ligner jo... Det er flot knap, mand. Det er våbenskjold. Det er bare det der kryds. Kryds der, var det ikke det samme, som du havde på din mønt, eller hvad? Jo, jeg tror, det er mere det skjold i hvert fald. Ja. Vi tager lige et billede af den, men den er en militærknap af anden slags. Hvad er det, du lykke med din forgyldte knap? Forgyldte knap, tak for det. Så står han og råber og kalder. Ja, en ring 29. 29? Jeg har så lidt sløvet i dag. Er det jorden eller sneen? En blanding. Der, et andet sted. Der. Det er jo efter pausen, så det skal jo være godt. Ja. Nå. Er det en mønt der? Eller en. Eller en meget, meget pæn blomsterknap. Ja. Ja, det var sådan set rigtig fint. Ja, det var den faktisk. Nå, ingen vedhæftning. Nej. En blomsterknap. Den er da flot. Ja, ja. Tillykke med det. Det bliver anden fund af. Det er anden fund. Nå, Michael. Hvad siger den? Et rent 74'er. Okay. Med dævesen her. Den er opgave. Ja, 74. Totalt rent. Og solen kommer, mand. Ja, solen går nede, der fandt den en gang, mand. Ja, ja. Ja.
Og vi har da noget spændende her. Nej, det er ikke forstået. Det er ikke at det er sindsrivende spændende, men... Nej, men... Det er der. Ja. Det er der anderledes, altså. Ja. Det er bredere end det plejer. Ja. Men... Så fandt vi også lidt artifacts. Ja. Tillykke med det. Spændende, tak. Så der kom gang i Michael her i solnedgangen. Det er rigtig romantisk. Ja, det er fandme flot vejr, det er. Og det er ikke koldt. Nej. Man har et fantastisk 85-signal, og jeg har fået det op. Ikke flere af de... det ligner ikke en af dem, de sædvanlige patroner. Kæft, vi har fået mange af de der... Remington også. Fuldstændig vildt. Ligner ja, tenvægt, det skulle da en lille... Lille fin tenvægt. Ja. Der er ikke så meget mønster på. Men der er ingen mønster på. Prøv lige at vende dem, jeg ved ikke. Men en lille bitte sød en, hva'? Ja. Ja. Det var fint. Ja. Så. Så har vi sgu da også fundet noget gammelt ud. Fedt. Tillykke. Jo tak. For satan i solnedgang. Men der er jo stadig hvidt på marken, så vi kan jo se noget. Der er jo lyst. Og her er Detector King. Ja. Han er i jorden. For tredje gang i dag. Halløj, halløj. Ja, men i dag er det næsten ligegyldigt, for det har jo været julevejr. Og det ja, har det været, ja, det var fint. Og jeg fatter ikke, at jorden er så blød. Nej, mark, nej. Men, de har ikke haft så hård frost, som vi har haft nede på Sydfyn. Ja. Er du sindssygt? Men en 39. Ja, og... På stregen og hele mod vinden. Okay, ja. Vi følger med her. Jeg kan høre noget. Du har en ånd, Linda. Ja. Det går lige der. Det gør det også, ja. En mønse, tror jeg. Vi må jo... Får vi se, hvad det er for noget? Ja, det er. Gruppens numismatik er i gang. En enskilling. Sådan. Tillykke. Det er midt af 1800-tallet. Ja, tillykke. Ja, ja. Med mønten i dag her. Nå, Michael, hvad så? Det er et af de signaler, som Gary fra England der, ambassadør siger. Et klassisk Deus-signal, man aldrig må gå fra. En 86'er. Stor og flot. Er du sindssygt, at den lyder højt? Okay. Og den er kommet op der. Ja. Så lad os se, hvad det er. Der ligger der noget stort, lækkert grønt, tror jeg. Det er for stort. Ja, det er en halvtorin. Er det en femøre, eller hvad fanden er det? En eller anden flot, eller hvad? Det er en stor og flot femøre. Ja, det er sgu. Ja. Det er det sgu. Femøre. Det er noget flækøkse, tror jeg. Der er hak i. Hvor smager. Se lige her. Nej. Den er tung. Gav et godt signal. Det kan du godt sige. Men Og der sidder kile i, så den er nok nyere. Ja, nu ved jeg ikke, hvad det er for noget kile, vel? Men ja. Ja. Ja, ja. Ja, ja. Men så lykke med smøkken. Så der har vi også fundet et stykke redskab. Nå, Per. Ja. Hvad siger den så? Jamen, 4,65, men det var sgu noget underligt signal. Var den fregen eller hvad? Ja, sådan det var... Hænder om hænder sådan noget? Jeg kan sgu ikke... Ja, det var den, men alligevel så var den det ikke. Det var sgu sådan lidt. Hvad fanden? Hvad fanden er det? Ja. Har du fået nu af, hvad du har fundet her? Altså, det ligner sgu en lille en høne eller en høne. Ja, det ligner da kraft, det med. Det kan jeg godt lide. Hvis du ser, ja. Det kunne det godt ligne. Jo. Vi tager lige et billede af din lille høne. Er det slut for i dag, eller hvad? Ja. Nu er vi jo på vej mod bilerne, som jo også står pænt i solen deroppe. Og
Vi siger jo tak til Per, som går der. Ja. Fordi vi må komme på den her pragtfulde mark. Dejlig vejr, og det har været skønt. Ja. Ja. Vi siger tak til lodsejeren. Ja. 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 Ja, det var et smukt træk, ja. Vi ses igen om 14 dage, tror jeg. Og hvis vi ikke ses igen, god jul alle sammen, og godt nytår.